Ja, altså man har 4 minutter til at æde så meget man kan. Vi må meget gerne tage en smagsprøve. Og hvad hedder det så med fingrene og alt muligt? Ja, man har fået også en gaffel. Nå. Igen i år holder Orange Press VM i makrelspisning. Vi fejrer Roskildes nationalret, makrellen, med en spisekonkurrence. Der er makrelle. Når man er færdig, så samler den lige over hovedet. Ellers så bare komme op og kigge og hæppe og se folk, der brækker sig. Verdensmesteren fra sidste år kom også. Det kunne være fedt, hvis de kunne dyste mod hinanden. Altså, der gik 2 måneder efter sidste år, før jeg kunne have makrel igen, men altså... Han vinder ikke over. Han har ikke spist i 2 dage. Og sidste år, der tog mesteren jo 7,5 dåse. Så jeg tænker 10 plus det løs. Nu er det jo 4 minutter i år, så det kan godt være, at den kommer op på en 10 dåse. Så tager vi 14. Vi har jo stadig ikke en chance. Så skal jeg bare spise lidt mere. Sidste måned sammen med kammerat, der åd vi 100 stykker sushi på en time. Og skal svede lidt. Og skal jeg spise igen. Der er ikke nogen, der kan spise hurtigere eller lige så meget som mig. Det skal bare ned. Så jeg forventer at have en 300-400 dåser makrel med hjem og en titel. Jeg elsker makrel. Jeg elsker makrel. Velkommen alle sammen til årets Orange Press VM i makrelspisning. Kan I se den her? Altså, jeg mangler en ske. Jeg tror ved den 11. der var jeg lige ved at brække mig. Der kom lige lidt op, så tænkte jeg bare, fuck. Så var jeg ned med det. Og der var så meget tomatsovs. Det gik udmærket. Han vandt jo så. Han var lige ved at tage mig. Jeg troede på, over halvvejen, så var havde han spist en mere end mig. Det er den bedste udfordring, jeg nogensinde har haft. Jeg tager ham næste år. Jeg skal fejres med 50 ølbong, så skal jeg bare ud og give en masser af gas. Spise en masse kage, og så bare ud og hygge os.